Mit navn er Anna. Jeg er helt alene. Der er ingen, der passer på mig. Jeg har brug for din hjælp. Og det er ikke kun mig. 1 ud af 10 børn vokser op alene. Uden mor, uden far, uden tryghed og uden kærlighed. Der skal kun én person til at ændre et barns liv. Du kan være den person. Bliv SOS-fader på sosbørnebyerne.dk, så du er med til at ændre livet for forældreløse og udsatte børn som mig.